Der, hvor jeg kunne udtrykke mig selv bedst, og der, hvor jeg kunne egentlig få lov til at være mig selv allermest tydeligt, det var i fodboldens miljø. Det var ikke så meget det der med store drømme og store ambitioner. Det var mere det der behov for hele tiden at spille fodbold. Fodbold var det, vi lavede i frikvartererne. Fodbold var det, vi lavede efter skole. Fodbold var det, vi lavede over i fritidsklubben. Fodbold var det, vi gik til træning til. Fodbold var det, vi spillede om aftenen igen efter træning. Det er jo det, der er så fantastisk ved Danmark. Det er vores foreningsliv. Vi skal være nysgerrige på, hvad er det bedste børneliv, hvad er det bedste ungdomsliv, og hvordan kan fodbolden bidrage til, at Danmark skal være det bedste sted at være barn. Min første træner var Mogens Martin i Brand Idrætsforening. Gav mig jo glæden, lysten ved spillet og samtidig en bekræftelse af, at man er god til noget. Så det er vigtigt, at der er nogen, der tror på en selvfølgelig, og vil gå den ekstra mil for en måske. Uden frivillige ville der slet ikke være nogen klubber og noget sted for unge mennesker at vokse op.